Hvad sker der i dag? Hvad sker der i dag? Hej, hej. I dag der skal vi pakke, for vi tager en tur sydpå. Til Kypern. Yes. Med hele familien, fuglen lige Dennis, men ellers så alle sammen. Ja, vi kommer til at mangle Dennis. Jeg skal også nok lige at tage skægget af, jeg ser, hvad jeg finder. Nå, det står også din der. Den, det er Max og Naja. Ja. I dag der skal vi bare gå og få pakket, og vi får jo besøg af Morten. Han kommer, for han skal med. Så den her video, det bliver bare sådan lidt backstage. Hvad sker der, når vi skal på ferie? Og Naja, hun er i gang med at... Ikke at pakke. Hvad laver du, Naja? Hun er i gang med at bare noget slim, kan jeg sige. Det er noget af mit slim. Jeg har mere. Meget mere. Har du pakket dit tøj? Nej. Skal du ikke have tøj med? Vi skal afsted her i nat. Musse? Jeg har ørepropper i, desværre må jeg kan ikke lige helt høre lige nu. Så må jeg pakke dit tøj. Jeg kan ikke høre, jeg kan ikke høre. Så pakker jeg dit tøj. Jeg kan ikke høre. Max, er du ferieklar? Ja. Max, har du pakket dit tøj? Har vi ikke noget at spise endnu? Så her? Bare, Max. Nu skal du pakke tøj, så må du spise, når du kommer ned i sygebo. Max, spise noget nu. Det er for sin mor, kan du ikke lige lave et view af? Hvor er Max's tøj henne? Max's tøj ligger her på bordet. Hello? Her er Max's tøj. Det giver dig meget tøj her, hva' Max? Et par shorts, det skal nok blive godt. Mor, kan du ikke lige lade vive alt Max. Af noget af det slim, jeg har? Har du underbukser nok med, Max? Okay, vi starter mor. Vel lidt nu. Max, har du underbukser nok med? Hvor mange underbukser er du med? En. Jeg har 5-6 stykker med. 5-6, og det, du mener, det er rigtigt. Du kunne risikere at få pistolski, Max. Hvad? Max, hvis du nu får pistolski, så er det ikke sikkert, det er nok, jo, hvis du skal være væk i 8 dage til 6 underbukser. Max. Max, prøv, du skal tage bag dig med. Seriøst, Max, man kan godt få dårlig mave, når man er på ferie. Altså, vores danske mave, vi er måske, det kan godt være det sarte. Mor, nu skal vi også have mave. Vi starter med min meget floppy her. Og så har vi den her, den er mega god. Ja. Det her det er ikke en slimvideo, nej, det er mor og fars vlog, som handler om, at vi er ved at pakke. Vi ser, hvad der sker her i løbet af dagen. Hvad finder du, Max? Max, hvad for nogle pølser? I de der pølser. Hvad for nogle pølser? Ja, det ved jeg ikke, måske nemmere. Jo, det er kyllingepølser. Jo, men det er ikke noget andet her i huset. Hvad er det galt med havfras? Havgryn. Nu er kufferten faktisk næsten pakket, og vi skal bare have tiden til at gå, inden vi skal på ferie. Jeg skal til at finde en video nu. Det er det, jeg skal bruge min tid på. Der er ved at blive lined up. Hej! Hej Naja, hej Mini, hej Mini. Og lille Mini skal også på ferie, den skal nemlig ind til faster Leila. Hvad laver Truk og Finn, når vi nu lige skal sidde og vente på, at vi snart skal på ferie? Ja. Hvad laver du? Ja, det ved jeg ikke. Sker et eller andet her nu? Denne side beder dig bekræfte, at du ønsker at forlade den. Nu gør han det igen, så forlader vi sgu bare siden. Hvorfor kan ikke lukke ud nu? Det betyder ikke noget som helst. Du har ikke styr på dit shit. Vi skal faktisk lige have redt en seng op til Morten. Han sover nemlig på den der puff. Vi skal mega tidligere op. Vi skal nemlig tidligere op. Vi står op 4:30. Det kan Truck og Pind godt lide. Det er endda meget sent i forhold til, hvad vi plejer. Ja, ikke også? Nogen plejer. Max, han skal filme. Jeg tror faktisk, jeg skal lave med dig, far. Nej. Jo. Flere visninger. Giver det flere visninger, når det er med faren? Ja, skat. Det gør det. Du skal redigere med videoer, og folk ved, at du ikke kan finde ud af noget som helst. Nej, jeg skal ikke redigere det. Det kan jeg ikke finde ud af. Ja, det er også lidt sjovt. Det er lidt sjovt, jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte med. Ej, Max, det gider det ikke. Laver du nu? Jeg skal ikke filme her. Nå. Når hun mangler en madras, så har vi også sådan en lige liggende her. Den har vi til salg. Den er til salg. Kan vi bruge sådan en YouTube-side til en salgsannonce også? Ej, det er godt, at man kan udnytte. Jutte lige ud. Afhandling. Ja, men vi må i gang med at filme. Men selvom vi skal ud og rejse i morgen, eller i nat her klokken 4, så kan vi da godt lige nå at få filmet et par videofilm. Det er sådan der, og der er noget der, og det skal vi åbenbart, og så har vi også lige herinde, der sker det også sådan en masse. Så, nu blander jeg mig lige, så må de lige koldt det bagefter. Se, der er vi så også i gang med at lave video. Det kører bare YouTube. Vi har lavet en whisper challenge, og jeg har også bare sådan her, skal lige op og give. Og hvis I ikke ved, hvad det kunne gå, er det for nogle hørbehør, du har, så er der højt musik på. Så nu prøver vi lige at gå ind og give, hvad det er, vi kan lave herinde. Skat, vi filmer. Kan I vink til kameramand? Kan I vink? Vi står og filmer. Den her video skal du faktisk lade igen. Kan I vink til kameramand? Så er vi på vej over til toget for at hente Morten. Morten. Og Mutti her har ringet til Dennis og sagt, nu skal vi afsted. Og han var sådan, kan I have en rigtig god ferie? Ja, det kan vi. Vojens,
smukke banegård. Det er nok verdens grimmeste. Er det et fængsel? Det er derinde, du skal ind og bo, Naja, når du ikke har ført ordentligt. Bum, bum, vi må bare erkende, at det er bare i Vojens, det sker, altså. Er du sindssyg, hvor der mange mennesker. Hold op. Hvad gør du klar til, Naja? At løbe som en krammer, hvis jeg kan. Nu kommer Morten! Morten! Nu kommer Morten! Nu kommer Morten! Nu kommer Morten! Så er det min tur. Jeg ved, at vi allerede starter med at køre. Hej, Morten! Okay. Hej, Morten! Er du klar til ferie? Nej. Oh. Jo, vi skal sådan på ferie! Ja, jeg er klar. Here we come, Kyberen! Hvad vil du egentlig til mig, ikke? Ja. Så bliver hun mega glad. Okay, og god rejse igen. Tak. Nu er vi så landet inde ved Falster Leila, og hun er ikke hjemme. Men okay, let's rub it! Ja, vi nupper lige det der bur der. Og det er fordi, at Leila, hun skal passe Mini. Hej. Og Leila, hun har jo Minis valg. Alba! Og de er virkelig glade. De er virkelig glade for hinanden. Totalt lykkelige for at se hinanden. Jamen, det er jo også mor og datter. Skal du ind og tisse? Morten, skal du ikke ind og tisse? Morten! Hvad, Morten? Hvad er det, der ligger lige dernede, hva? Der ligger min bog dernede. Nej, er det rigtigt? Det er godt, Leila. Nej, det er Morten glad for. Det er det, der skal være. Det er sådan, at alle hjem burde se ud, faktisk. Kommer du lige, så skal jeg passe dig det. Så skete der lige det, at døren gik op, og ind kom Leilas hundepasser. Woo! Og de har et lille spejl med, fordi at det må vi gerne skrive på, siger de. Fedt. Og det er jo ikke en blyant, altså, det her. Altså, skal jeg skrive her? Du skriver bare dit navn. Bare, ja. Og det er nemlig med hendes eget make-up. Hov, Mini. Nej, Mini. Ellers så har Leila sikkert en læbestift. Jeg tror ikke, den kan så godt. Vil du prøve lidt mere og dyppe lidt mere? Det er ikke nemt vej. Skal vi finde en læbestift lidt mere fast? Den finder vi sådan en anden. Fuck jo, den går vi. Okay. Ej, sådan. Tak skal I. Det var godt. Så sender jeg hende billede og siger, at I alle sammen har skrevet på den. Fedt. De fik jo et helt chok, da det var, de kom ind. Så fik vi afleveret Mini, og nu vil vi lige ud og få noget at spise. For at få tiden til at gå, inden vi skal ud og flyve. Vi flyver klokken 7 i morgen tidlig, men vi skal op klokken 4. Lige tænk, drenge og piger, om 24 timer, så sidder vi ned i varmen. Selvom det også er varmt her i Danmark. Men der ser vi ned på Kyberen, hvis den er ikke styrtet ned. Så vi har hørt det. Ja, vi ved det godt. Nej, Max, han har været under nedtælling hele ugen. Har du ikke det, Max? Jo, ja, jeg begyndte for de der 3 måneder siden. Nu om 34 dage, der skal vi... Ja, det er så kun en måned siden, så hvis jeg sagde 34. Ja, for han også ringede til mig, bare lige for at sige, om en uge på det der tidspunkt. Om en uge på det her tidspunkt, der sidder vi nok med en rings i hånden. Men nu er der ikke kun en, nu er der ikke en uge til. Nu er der jo fisk med timer til. Og nu er vi lige ude at spise og lige... Vi gør os klar. Vi skal jo lige vende os til, at vi skal all inclusive. Så er der tapas. Lækkert. Og Max han tripper den, fordi at han skal have lagt et billede ud. Yeah. Kom nu, billede ud. Jeg sørger for rødvinen. Ja. Tak for mad. Tak for mad, det var lækkert. Tak for mig, selvom det er mig, der betalte. Tak for mad, truckerfin. Ja. Det var dejligt. Nu er jeg med dig tilfreds og glad, så derfor siger jeg tak for mad. Tak for mad. Vi har det. Det har vi da sagt, Hanne. Jamen, det skal også synge, skat. Ej, det er jo ikke en musical. Hvad siger du, Naja? Okay. Og jeg har lige været over hos frisøren, var det sige. Du er da blevet lidt langhåret og... Ja, over i skolen. De skal ikke være i tvivl, når jeg kommer. Hvad er der sket med Max? Max har været over hos frisøren. Max, du har da også fået lidt sjov hår. Ja, Max har simpelthen også været frisøren. Det er mit hår, som frisøren har klippet af. Ja. Det er bare typisk vores familie, at må jeg lige se det handler bare om YouTube, altså. Må jeg lige se mig sådan? Ej, oh my god! Vi fik bare lige nogle parrykker inden ved Faste Leila, og det er jo totalt fedt at bruge de kommende YouTube-videoer. Så er der Lady Gaga-parodi. Sådan! Okay, vi er ude i en krisesituation. Max han har ingen shorts, hvor han kan have hans telefon i. Truckerfin foreslår, at han låner den her. Ja, der er masser af lommer i dem her. Der er simpelthen så mange lommer i. De er så... Det er Nike. Prøv lige så sådan de er så... Jeg kan ikke finde ord. Det er Nike. Prøv så lige. Og hvad var du sagde, Morten? Ja, jeg sagde, at man skal lede længe for at finde sådan nogle grimme shorts. Det er ikke nogen, der bliver solgt med i hvert fald. Altså... Jo.
Der må i hvert fald finde sådan en speciel for sådan en shorts. Så Max... Det mærker man ikke kender i hvert fald. Næste vlog, der ser I mor Max med den på. Det må da være sådan noget fejl over for eller sådan noget. Det er faktisk. De, lad os sige det sådan. De er i hvert fald holdt i mange år. Kvaliteten kan vi ikke sige, nej, sige noget til. Det skal, Nike her. Ja, lige præcis. Det skal ja, de sgu altså have. Ja, det kan de. Ja, det er ja. Ingen reklame. Vi er så også blevet bedre siden. Ej, det har gjort i hvert fald ikke pænere, det der. Max, dem kan du altså ikke passe. Hvor du kan da godt passe dem der. Så er de pænere. Ej, det ligner en lille pige. Det er da helt galt. Er de så store? Er det ikke? Se, så stort set. Det er da ikke ud på mig, gør de. Jo. Ja, det er altså bare generelt en store shorts. Ej, lige med sådan en bedstefar kom vist. Ja, Morten, de sidder faktisk pænere på dig. Ja, ikke? Jo. Jeg kan godt gå med Max Stems her, ja. Du har dem. Max, du fik dem der. Nej, det er sgu da mine. Ah, Max, de er altså heller ikke. Nej, prøv at tage den her på, jeg tror, det kan fungere som... Altså, jeg tænker bare, vi skal afsted lige om lidt, og der er... Max har ikke det eneste par shorts endnu. Shortskrise. Det er pænt, det der, nej. Jo, det var bare lige sådan en hurtig lille vlog herfra, inden vi tager sydpå. Vi fik dagen til at gå, ja. Selvom det var meget svært at vente, men dagen er gået. Ja. Kan I have det rigtig godt, og husk at opføre ordentligt derude. Ja, vi ses. Især over for jeres mor og far. Vi ses. Hej hej. Hey, hey.